Frederik Søgaard og David Daggaard, så kom I kamp her sammen til EM for blandethold. Daggaard, det er din første kamp her ved mesterskabet. Hvordan var det så at triumfere derinde? Jamen, det var super fedt. Jeg har rigtig gerne vil fra starten af komme ind og spille, så jeg er super glad for, at jeg får lov til at spille i dag. Og synes jeg, det er endnu mere fedt, at jeg får lov til at spille med min makker Søgaard. Jeg synes, det var en utrolig god kamp for os begge to, og det er helt sikkert noget, vi skal tage med videre i Spanien næste uge. Der var jo god punch i drengen derovre, som jo blot fik sin landsholdsdebut her for nogle få dage siden. Hvordan synes du, at han klarer dig ind med de hårdslående smash? Han klarer det rigtig godt. Jeg har ikke lyst til at give ham for meget på den. Ej, han klarer det godt. Han laver to rigtig gode, hvad kalder man det, stik, eller hvad fanden, maskeringer. Det overshiner lidt min ting, men han skal have den. Det er godt slået. Stærkt. Så du kommer på banen med Daggaard i dag, som vi lige har talt om, og Skåb spillede du sammen med de forgangne kampe her. Hvordan var det så at stå sammen som det par, som I nogle gange spillede i normalt? Det var dejligt at få en kamp med min makker David, så det er noget god træning, vi kan... Tak. Det er noget god træning, vi kan få derinde, hvor vi får styr på aftaler, og det giver helt sikkert godt mod de næste turneringer, vi kommer til at spille. Nu stiller jeg jo nogle spørgsmål, der lige giver anledning til at rose lidt hinanden, men hvis du lige skal give Søgaard et par gode råd med på vejen til de kommende kampe, hvad skulle det så være, David? Som om man spiller lørdag søndag, eller den? Nå, men altså. Det er et godt spørgsmål, Jonas. Få de maskerede slag med ind igen, det er det bedste råd, jeg kan give ham.